jeg var ikke halvandet minut ind i et spil, mand, så er jeg bare, skal jeg have noget kills. Sådan noget andet pjat, det her. Jeg kan forstå, hvis man gør det in-game. Så der bare løber ind, finder en shotgun, stiller sig i et hus, venter resten af spillet. Det er ikke slå fan i. Der er en anden, der har samme idé. Nå, To andre. Åh ja, han er sgu før mig, ham der. Og ikke han er før mig. Før mig, ham her. Nej, han er også før mig. Kan vi nå at punche ham ud? Jeg puncher ham fandme. Det er dig, jeg rammer. Sorry. Det er nede. Han bare kom ud til broen her, der plejer Der ligger ingen våben. Der plejer at holde en bil lige herude. Fuck man, du gav mig meget skade. Ja, jeg har en painkiller til dig. Han samler sin mate op nu. Ja, der holder en boogie lige herovre på den anden side. Hvor er de hen? De kommer ud med broen nu. Ej. Skyd på dem, skyd på dem. Og jeg har ikke noget våben. Nej. Kørt over. Var lige ved siden af mig, og jeg havde et fucking våben. Hvad havde en hitbox? Are you kidding, dude? Kom nu, kravl. Nej, jeg kommer. Var det de der to mongoler der? Dude, de kører 10 meter ved siden af mig.